Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og så ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave min look fantastisk unboxing for oktober måned. Og jeg er rigtig spændt på, hvordan den boks inde i har det, fordi den har været lidt kambolage med, jeg ved ikke hvad det er. Jeg tror, den er blevet kastet lidt med, eller blevet sådan halvvejs kørt over, den ligner det virkelig. Jeg ved ikke, om I kan se det her på siden, men den ser lidt farlig ud. Men i dag skal vi simpelthen kigge på den her boks her, og jeg er faktisk rigtig spændt på den, fordi da jeg fik den stå i hånden nede ved pakkemodtagelsen, eller der hvor jeg henter min pakke i Silvan, der kunne jeg mærke, at den var faktisk forholdsvis tung. Så jeg har sådan lidt, okay, er der nogle spændende ting her i? Så jeg glæder mig til at hoppe direkte ned i den. Nu fjerner jeg lige den der, sådan der. Jeg glæder mig til at hoppe direkte ned i den, som sagt, og så får vi se om nogle gode ting. Forresten, jeg har fået filmet min septemberboks. Jeg skal bare lige have den redigeret og så uploadet, og så kommer der en tomme produkters video. Så de videoer kommer meget snart, så hvis du har nogle ønsker til nogle videoer, du godt kunne tænke dig at se, må du meget gerne lige smide ned under. Normalt så siger jeg sådan noget her i slutningen af videoen, men det er ikke alle, der ser den til enden, så nu prøver vi lige at gøre det omvendt. Har du nogle idéer til, hvad du godt kunne tænke dig at se ud over Look Fantastisk og det, jeg sådan lige har på min kanal lige nu, må du meget gerne smide ned under, så vil jeg med glæde kigge på det, og så se, om jeg kan få tid til det. Men i dag, der er det som sagt min Look Fantastisk for oktober. Jeg glæder mig rigtig meget til at hoppe ned i den her, fordi jeg ved, at der er en Rituals produkt i, og det er fordi, at folderen sagde det i sidste måned. Så jeg skynder mig lige hurtigt at rive den her op, og tager straks tilbage. Godt. Vi har en skrigegul boks, eller ikke skrigegul, men sådan en karrigul boks. Jeg elsker den her farve. Jeg skal lige have den ud. Sådan der. Og den har ikke fået de store slag. Den har fået lidt her på hjørnet her. Men det er vidderlig ingenting. Men det her, det er selve boksen. Den er super flot. Virkelig flot. Så den her glæder jeg mig til at kunne finde et formål til herhjemme. Fordi jeg prøver sådan at bruge dem til noget, men jeg ved ikke hvad. Har du nogle idéer, må du meget gerne smide under. Der er en, der efterlod en kommentar på en af mine sidste videoer, hvor jeg efterlyste, hvor hun sagde, at hun bruger goodieboksene. Det gør jeg så også, men jeg vil også gerne bruge dem her. Så vi prøver at se, hvad jeg kan finde af formål til den her. Vi tager låget af, og så har vi selve folderen her. Åh, nu skal jeg lige vente noget af det. Treat yourself time for your monthly R&R. Okay, det ved jeg så ikke lige hvad. Men det finder vi ud af. Okay, den føles også anderledes. Det her, det er mere sådan en papfolder. Hvor normalt så plejer den at være sådan lidt mere sådan glat. Men den her er mat. Jeg ved ikke, om I kan se forskellen på finishen. Spændende. Jeg sætter den her over, og så ser vi lige på det. Godt. Jeg hopper ind i selve boksen. Forresten, så lyder den lige lidt smule snottet, så så har jeg bare sådan en løvende næse. Det er sådan lidt småkoldt udenfor i dag, så jeg mangler desperat en overgangsjakke, tror jeg. Ja, det gør jeg, fordi jeg har kun en sommerjakke og en virkelig varm vinterjakke. Så jeg vil gerne have sådan en jakke indimellem, så vi må se, hvad jeg kan finde. Men vi hopper ned i den her. Det første, jeg tager, det er den her. Ja, det var det her produkt her, som de sagde, vi ville få. Det er Loving Body Cream fra Rituals of Mia. Jeg har aldrig prøvet den her linje. Jeg har prøvet den, der hedder Buddha, tror jeg, og så en anden en, den hvide, men jeg har ikke prøvet den her endnu. Jeg vil prøve at se, hvordan den dufter. Prøver at sætte den her på, uden at kigge ned i boksen, fordi den er lige under min hånd. Den dufter faktisk meget godt. Den dufter sådan lidt citrusagtig, eller sådan lidt, jeg ved ikke, jo sådan citrusagtig, men det er ikke sådan citrus. Den dufter faktisk meget godt. Den glæder mig til at prøve. Det er godt, hvad der står her. Okay, sweet orange and cheddarwood. Det står her nede under, men det er virkelig svært at se. Så det er derfor, jeg får den her lidt citrus vibe. Godt, det næste vi tager, det er den her. Hvad er det? Åh, nej. Det her, det er E-Cooking Normal to Oily Skin Cleansing Gel. En rensegel, som det så fint siger. Jeg har faktisk fået den her før på et tidspunkt, og jeg kan ikke huske, hvad den hed. Jeg kan lige prøve at finde den. Prøv at se, hvad den var til. Jo, Normal to Oily Skin. Så her der var sådan, nu har jeg to af dem. Hvad skal jeg bruge to til? Jeg har ikke fedtet hud. Jeg har brugt den her et par gange. Jeg synes, den er fin nok, men når jeg ikke har fedtet hud, så er det bare sådan lidt dumt at bruge den. Så jeg må se, om jeg kan give den videre eller noget andet. Men det kan være, når der står normal to oily, men jeg har bare normalt til tør. Så den er sådan lidt. Den er lidt tricky. Jeg får se, om jeg får den testet af, eller så har jeg prøvet den før, så jeg ved, hvordan jeg har den med den. Godt, det næste vi har, det er den her.
med det? Den er scrunchy. Okay, det her det er The Vintage Cosmetic Company. Okay, der er to i. Godt, det er sådan nogle lidt sådan silkeagtige scrunchies. Jeg kan lige prøve at klippe den der af. Jeg har alting herovre. Alt jeg skal bruge sådan lige til en hurtig ting, hvis jeg skal klippe noget op eller noget andet, skrive på noget. Jeg har alt ved min makeup. På en eller anden ved bare, om jeg får behov for det lige pludselig. Godt. Det er de her. Elastikken virker faktisk meget god. Jeg er begyndt at gå væk fra at bruge dem her, og så bruger jeg faktisk mere, hvad nu det her, klemmer eller sådan en klipse. Jeg handler nok ikke lige i dag, der har jeg nogle andre i, sådan nogle elastikker, de der runde nogen. Men jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig fint. Jeg ved dog ikke, om jeg kommer til at bruge dem, fordi at, mit hår går lidt ud af dem, men jeg prøver dem. Jeg synes, det er sjovt, at vi får meget sådan gule ting. Jeg ved godt, det kan også sådan relatere til efteråret, men i min verden er det her bare lidt mere sommer, så ja, jeg ved det ikke. Godt, vi hopper ned. Den næste ting, det er den her. Hvad er det? Dr. Botanical 2 Mask. Okay. Med turmeric. Hvad nu det hedder? Det er Kai. Det er turmeric. Hjælp mig lige her. Jeg kan ikke huske det. Nå, det her det er Superfood Restoring Treatment Mask. Okay, så det her det er en maske til ansigt, det går jeg ud fra. Ja, så den glæder mig rigtig meget til at prøve. Jeg er ikke kæmpe fan af Dr. Botanicals produkter. Jeg har prøvet den der PO og sådan noget andet derfra. PH, tror jeg måske den havde. Det var i hvert fald en maske med noget pomegranate i, og så var der en sådan en all-in-one repairing cream eller andet, sådan en gul en. Jeg har ikke været super fan af dem, for jeg synes ikke rigtig, de trænger ordentligt ned i huden, og jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt at arbejde med. Så jeg glæder mig til at prøve den her og se, om jeg kan lide den, fordi masken derfra, den var jeg ikke stor fan af. Godt være, at de skulle lukke min skuffe igen. Jeg ligger den der maske faktisk godt ned i. Men vi hopper videre. Den næste, vi har, det er den her. Hvad er det? Philip Kensley Bond Builders Split End Remedy. Okay, så siger det noget til håret, kan jeg næsten regne ud. Står ikke noget bagpå, men jeg tænker, det er noget til at putte i spidserne, sådan, så man kan reparere de her spaltede spidser og sådan noget. Altså, jo, jeg lider da af det, hvis jeg ikke får klippet mit hår sådan en gang hver halve til hele år. Altså, jeg er ikke særlig god til at gå til frisør. Jeg har nogle veninder, som går til frisør jævnligt, og hvor jeg tænker, ej, bare jeg kunne tage mig selv en luksus. Men jeg var for nær i. Og mit hår er ikke sådan hår, der bliver udsat for en hel masse, så derfor så har jeg ikke rigtig behov for at få det klippet så tit. Så jeg tænker måske, at den her den kunne hjælpe mig lidt, sådan lige til at reparere de der små spaltede spidser. Jeg glæder mig så at prøve den af. For at se, om der er mere hernede. Det er der. Der er en ting her. Godt. Det er den her Filorga. Jeg kan godt lide det her mærke her. Jeg har prøvet en ting derfra før. En serum var det forrige måned eller sidste måned. Jeg kan ikke huske det. Deromkring. For nylig. Så nu har vi fået en mere ting derfra. Det er Oxygen Glow. Hvad står der her? Super Perfecting Radiant Cream. Jeg tænker næsten, det er en creme til ansigtet. Altså, jeg ved ikke, om det bliver en primer, men i hvert fald bare en ansigtscreme. Måske med noget glød i. Fordi den her glow. Og så tænker jeg måske, det er en fugtcreme og noget glød. Hvis jeg ikke skal være helt forkert på den. Den giver faktisk lidt. Jeg ved ikke, om man kan finde den her på hånden. Jeg tror faktisk godt, man kan lige her. Den dufter så godt, eller så er der også bare den anden Rituals. Og jeg kigger lige ned, om der er mere, fordi der ligger altid det her. Og det er altså lidt svært nogle gange at have rodet sig igennem det for at se, om der er mere. Men det var der ikke. Okay, vi smider den derovre. Okay, altså både nogle okay ting i den her måned. Jeg hopper lige ind i folderen, og så får vi lige at se, hvad der er. Og lige prøve at se, om jeg har noget af det, jeg skal have læst op på. Jeg kunne også godt lige tænke mig at se med den her creme her fra Filorga, om det er en creme, der skal på efter alt mit rens, eller om det er, jeg skal bruge som primer, eller hvad det lige er. Så den her kigger jeg lige hurtigt på og læser om, og så er jeg straks tilbage. Okay, den her, det er en creme, en almindelig creme, som giver noget fugt til huden, og så vil den også gå ind og give noget glød over tiden. Så ja, det er sådan set bare det. Nu skal jeg lige se, for der er jo også den der gel cleanser fra eCooking. Jeg er simpelthen så træt af, at vi har fået den fra normal til fedtet hud. Men lige prøve at se, om det måske kunne bruges med andet. Ej, er der sådan en kugle i, eller hvad sker der? Nå, okay.
Jeg tror bare, skal det være med at pille for meget ved den. Men umiddelbart så kan jeg lige se, at der står, at man kan bruge den til tør hud. Så, jeg tror, jeg giver det på søg igen. Nu har jeg så, som sagt, har jeg den anden herovre, der er åben. Så jeg tror, at jeg prøver den her. Jeg vil ikke åbne en helt ny en for at teste den af, når det er akkurat det samme. Jeg tror egentlig bare, den har fået en opgraderet pakning, fordi pakningen er ikke helt den samme. Det her, det var den, jeg fik fra Look Fantastic, og det her, den har jeg fået for nogle måneder siden, måske sidste år. Så jeg prøver lige at teste den af igen, og så får jeg se, om jeg synes, den er fin. Godt, skal vi lige se. Så er der noget aloe vera. Hvad kan det bruges til? Altså, jeg har lidt rigtig meget med aloe vera, og der er jo også det at drikke aloe vera og sådan noget. Det er jo rigtig, rigtig godt sådan helende, og det er rigtig godt, hvis du er solbrændt. Mega godt til det, fordi det er kølende, og det er reparerende, og det er hele og sådan noget. Så det er nogle rigtig, rigtig gode ingredienser at have, især aloe vera. Men ja, jeg er ikke så god til at få det brugt, må jeg indrømme. Jeg havde faktisk på et tidspunkt aloe vera plante, hvor jeg tænkte, at jeg ville skære den op. Altså man kan skære selv bladene, jeg kan lige prøve at vise jer det her i. Det er jo sådan en aloe vera, der er lidt blad, og så er det sådan det her. Jeg vil ikke kalde det slimet, men det er det jo sådan set. Der er den her gelé-substans indeni, som man så kan skrave ud, og så kan du så bruge den både i mad og i drikke og hår og masker og alt det, du vil. Også på kroppen. Og der havde jeg faktisk købt en aloe vera plante til det formål at skære den op, og så trække det her gelé ud, og så blande det op med lidt olie eller noget andet end hårkur eller andet, og så man bruge det i håret. Men gæt, hvor den endte. Den er i hvert fald ikke i huset mere, og jeg har aldrig nogensinde gjort det. Så ja, jeg er lidt dårlig til at gøre de ting, jeg gerne vil gøre, hvor jeg sætter mig et mål for, det her det skal jeg prøve, og så var det aldrig godt. Så det var lidt ærgerligt. Den fik lov til at stå i 2 år, tror jeg, og blomstre, og så sidste var sådan, okay, nu er det bare ved at være kedelig at se på, ud med den. Godt. Det næste vi har, det er Perfect Spa Bath from Home. Og det er jo bare det her med selvfølgelig herhjemme, fordi det er jo ikke i de her tider her, vi går ud og har spa i dag en gang i måneden, så er det i hvert fald det, man kan gøre. Godt, så skal vi se, om der er noget andet spændende. Der står ikke lige noget her. Det kan jeg godt lige se. Godt. Der er jo altid, som altid jeg siger, den her side i folderen, hvor at man kan se, hvad der kommer i næste måned. Og den her, den er jeg rigtig spændt på, fordi at jeg har faktisk kun én slags af den her tilbage, og så er jeg fuldstændig løs her. Jeg har så godt nok lige kun åbnet den her for 2 uger siden, tror jeg. Så der går noget tid, før den er væk. Men jeg er glad for, at vi får den her i næste boks, fordi så er jeg lige stokket lidt op igen, så jeg skal til at tænke på, og skal ud og købe en ny en. Det er den her lille fætter her. Det er Comfort Zone Re-Night Cream. Så det er en natcreme. Spændende. Og skal vi se, om der er noget spændende på sidste side? Eller var det her sidste side? Nå, det var det måske. Ja, det var det. Okay. Det der var som den sidste side. Som sagt, så er den her foldet lidt anderledes. Jeg synes faktisk, den er rar, og jeg tror, at måske det er mere sådan miljøbevidst, og det måske også er i forhold til, at den kan genanvendes. Uden at vide det. Jeg kan ikke lige umiddelbart se nogle steder, at der står noget om det. Jeg har ikke lige stødt på det i hvert fald. Men den her er allerede fint. Godt. Jeg skal altså lige prøve at se, hvad det der tomme kan. Jeg ved, det ikke er karry. Det er noget andet, ligesom det. Men jeg kan simpelthen ikke huske det. Så vi slår lige op, fordi at jeg er en dør til at huske. Når jeg så endelig har slået noget op, så slår jeg det op igen. Og så når jeg gurkemeje. Hvorfor er det, at det er det samme ord, jeg havde problemer med, var det forrige boks, og jeg ikke kunne huske, hvad det hed. Det er akkurat det samme. Gurkemeje, selvfølgelig, Sandra. Du er simpelthen en dør. Godt. Det er jo hvad var det her op. Hvad var det her op? Det tror jeg begynder at sige, det var hvad det her op, fordi så som om til slutter vi videoen. Men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det ting af. Jeg prøver lige at give e-cooking et forsøg mere, og resten af tingene får jeg testet af, og så får vi at se, hvordan de er. Men det var sådan set alt for den her boks. Har du fået månedens boks, må du meget gerne smide noget, når du synes om den kan lide den, og kan ikke lide den, og hvor godt du kan lide den, eller ikke kan lide den. Og har du prøvet nogle af tingene, hvor du ikke har fået den her boks, må du også meget gerne skrive noget, når du synes om dem. Jeg kan godt lide at få jeres meninger, og også jeres holdninger på tingene og sådan noget, fordi det er altid rart at se, har man samme smag, er det noget andet, man skulle prøve end det her. Det er altid spændende at se, hvad andre synes, men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at du nødt til at gøre, så må du meget gerne smide en thumbs up. Det hjælper mig en positiv retning. Glem ikke at elske jer, og så ses vi næste video. Hej.